Da universet var nyt endnu, var der ingenting. Det var bare meget varmt. Og al den varme var presset sammen på et meget lille område. Og denne varme var hele universet. Men fordi varme er energi, kan der ikke være så meget på et punkt. Så universet startede med at udvide sig, så hurtigt det bare kunne. Og det er meget hurtigt. Det udvidede sig til at være 10 i 43. gange så stort som i starten, på 10 i minus 33. sekunder. Bare for at få en idé om, hvad det betyder, så er 10 i 43. et ettal med 43 nuller. Og 10 i minus 33. er 0,33 nuller og så et ettal. Det svarer cirka til, at din blyant pludselig ville blive så tyk, som 10 i 32, altså et ettal med 32 nuller, gange afstanden fra jorden til solen, eller 10 i 20. gange diameteren af hele vores galakse, Mælkevejen. Og det i løbet af en tid, der er så kort, at du slet ikke kan forestille dig det. Så da universet var et sekund gammel, opstod der pludselig et lille atom. Og til. Og så med et kom der en hel masse atomer. De opstod, fordi der nu var plads til dem i det nye univers, og fordi det var så dejligt varmt. Hele denne proces kaldes forresten i dag for Big Bang. Altså, vores lille første atom var et brintatom, som de fleste andre også. Det er de mindste atomer, der findes. Universet fortsatte med at udvide sig, men langsommere nu. Det var også blevet lidt koldere. Vores lille atom mødte andre atomer en gang imellem, men kunne ikke rigtig blive venner med nogen i den første tid. Men efter så lang en tid som 500 millioner år, fandt det da en gruppe af andre atomer, det godt kunne lide. Så de gik sammen, og der kom flere, og stadig flere til gruppen. De startede på at danne først en lille sky, men skyen voksede og voksede. Atomet var glad for de mange venner, det nu havde fundet. Men så på en ond dag kom der et skub mod skyen, og fordi atomerne var så mange, væltede de alle sammen ind i midten. Det de ikke vidste var, at det var deres egen tyngdekraft, der trak dem ind. Men det gjorde da alligevel noget godt. De fik det meget varmt igen alle sammen og dannede en ny stjerne. Rundt omkring kunne de se andre stjerner blive født. Og tilsammen var alle stjernerne blevet til en galakse. Vores lille atom lå langt inde i stjernen og blev trykket rigtig godt sammen med andre små atomer. Så tæt, at det pludselig var vokset sammen med nogle af de andre. De var blevet til helium. Og med tiden blev det endnu varmere og endnu tættere, og atomet voksede sammen med endnu flere andre. På et tidspunkt var stjernen så blevet så gammel og så stor, er den død. Det vil sige, at alle atomerne blev mast endnu tættere sammen, og nogle blev til de tungeste atomer, der overhovedet findes. Vores lille atom for eksempel var blevet trykket så tæt sammen, at det var blevet til guld. Og så eksploderede stjernen. Det gjorde den, fordi alle de små og store atomer, den bestod af, trykket ud af meget stærke. Det er det, vi kalder for en supernova. Og kun i en supernova kan tunge grundstoffer som vores lille atom guld og alt andet, der er tungere end jern, opstå. Der gik igen rigtig lang tid, inden vores lille atom gik sammen i en gruppe med andre igen. Denne gang blev det dog ikke til en stjerne, men til en planet. Planeten var også varm i starten, men den kølede af meget hurtigt. Og vores lille atom sad helt ud i skoven på den nye planet, så den kunne se op til en stjerne. Denne stjerne var solen, og vores lille atom sad på jorden. Og den dag i dag ved jeg så, at vores lille guldatom sidder med en masse andre guldatomer i ægteskabsringen på en gammel forsker. Og det lytter med et smil til, hvordan denne forsker grubler over, hvordan universet mund blev til på et tidspunkt, og hvad der så vil ske i fremtiden. Det lille atom hører mange historier,
og bliver også lidt bange. Forskeren nævner nemlig blot to muligheder for universets fjerne fremtid, og ingen af dem lader til at lyde særlig sjov. Enten går universets udvidelse i stå, og alle atomerne falder sammen i midten igen og bliver mast sammen. Det kalder han for The Big Crunch, som betyder den store sammenkrympning. Eller hvis det ikke er tilfældet, så vil universet udvide sig i al evighed, og på et eller andet tidspunkt kommer vores lille atom til at være helt alene, uden at kunne se andre atomer noget sted. Og det vil være koldt, fordi al den varme, der er til i universet, skal fordele sig på et kæmpe område, og så er der ikke særlig meget til overs for hvert enkelt atom. Denne gyserhistorie kalder forskeren for The Big Chill, som betyder den store frysning. Men lige nu sidder vores atom lykkeligt og kaler med de andre atomer i forskerens guldring.